I dag der går vi de 30 km op til lejren sammen med nogle andre spejder, troppen og juniorne og roerne. Og ja, det er vist det. Og så nogle ledere og nogle forældre har også valgt at gå med. 30 km derop, og så imens så er der nogle andre, der tager bussen derop og sætter lejren op for os. Vi skal lave noget nyt, altså ikke bare sådan, hvor vi laver rafter her for eksempel, men hvor vi går ned til spejderlejren, så vi ikke bare bliver kørt. Jeg tror, det bliver fedt. Jeg har trænet i sommerferien her, der kan give 20 km i Polen for noget tid siden. Går vi her fra hytten her lige om lidt, så bevæger vi os mod Køge og mod Hedehusene, eller mod Hedeland. Der er små 30 km. Det er sådan et tværkorpsligt projekt mellem både de blå spejdere og de grønne spejdere, som vi hører til, KFM-spejderne og altså pigespejderne og alt, hvad der nu ellers er spejderkorps i Danmark nærmest. Også fra udlandet er der også masser af spejdergrupper, der er fra Tunesien og flere lande i Afrika. Jeg var på Bornholm med min farmor en sommer, og så på færgen, der faldt jeg i snak med nogle vildt søde spejdere, og så tænkte jeg, det vil jeg også være, og så kom jeg hjem og sagde det til min mor, og så sad min onkels kæreste der og sagde, så kan du starte ud hos mig. De sidste 5, 6, 7 år har der været en enorm eksplosion i medlemmer, og især inden for de sidste 1-2 har der været virkelig mange. Vi lever på omkring 120 medlemmer nu, og for 10-12 år siden var gruppen rent faktisk ved at gå nedenom og hjem. Det er positivt. Ja, spejder generelt på landsplan er blevet meget, meget populært.